Nicolai Rekhav, det er ikke andet end to døgn siden, vi spillede op i Skive. Og efter kampen, der var det jo ikke nemt at komme i nærheden af. Hvad er der løbet igennem hovedet og dig siden lørdag aften op i Skive? Det er da rigtigt. Jeg tror stadigvæk ikke, jeg er super nem at komme i nærheden af. Jeg er sgu stadigvæk hissig og irriteret og utilfreds med det, der foregik i Skive. Så det har jeg brugt de sidste to døgn at finde ud af, hvordan jeg vil håndtere, og hvordan gruppen skal kunne mærke det i træningen i dag og i kampen i morgen. Så der kommer til at ske lidt. Vi snakkede lidt om efter kampen med Rasmus Hauge, om det var en fordel eller en ulempe, at vi ligesom skulle spille kampen så hurtigt efter. Jeg mener, Hauge, det var en fordel. Nu står den på Aarhus allerede i morgen aften. Aarhus er vel et af de mest formstærke hold i ligaen. Hvad siger du til den udfordring? Jamen, det er fint. Det er jo bare præmissen. Det har vi jo vidst hele tiden, at vi skulle spille allerede i morgen. Så det bekymrer vi os ikke om. Vi glæder os over, at vi har muligheden for forhåbentlig at gøre det bedre allerede i morgen. Det forventer jeg faktisk, at vi gør. Så er jeg ligeglad med, om Aarhus er det mest formstærke hold. For det siger sig selv, at det bliver en rigtig vanskelig udfordring. Men igen, det er alle kampe i håndboldligaen. Lige nu der har vi rigtig travlt med at finde ud af, hvordan vi kan præstere bedre, uanset om de hedder Skive eller Aarhus. Og hvad er opskriften på at slå Aarhus? Lav en flere mål. Den er ikke ret meget længere? Nej, altså, vi skal jo holde fast i de ting, vi kan godt lige i øjeblikket. Jeg synes egentlig også, der var ting i spillet, vi gjorde fint mod Aarhus i den første kamp, selvom vi var relativt langt fra at vinde, på trods af, at vi fik muligheden til sidst. Vi skal stadigvæk se, om vi ikke kan finde vores fundament defensivt, og så er de to næste faser op ad banen og etableret angreb, det er stadigvæk et issue for os. Så der vil jeg se noget mere i morgen. Det sagde jeg også i Skivekampen, så det er der ikke nogen grund til at ændre. Vi skal have mere kvalitet i den anden bane. Hey, what's up here?